Julen kommer, før end vi ved. Lille Peter gemmer på en julehemmelighed. Men lidt må han fortælle, sådan er jo nemlig børn. Og derfor visker Peter til sin gamle teddybjørn. Jeg så julemanden kysse mor i går aftes i den mørke gang. Jeg selv var gået i seng som en lille artig dreng. Men døren stod på klem, og ud af dynerne jeg sprang. Da så jeg julemanden kysse mor. Hun blev ikke vred, nej ikke spor. Men var min far dog havde let, hvis han havde stået og set julemanden sådan kysse mor. Men hvor min